Velkommen alle sammen til Aarhus Universitets årsfest. Vi har glædet os til i dag, og det håber vi også, at I har gjort. For et par uger siden holdt Jakob Bundsgaard borgmesterens årlige middag for Aarhus Erhvervsliv og kommunens mange forskellige samarbejdspartnere. Det var en fin aften. Især var det altså en super aften for Aarhus Universitet. Ja, for næsten uanset hvilken virksomhedsrepræsentant, der blev kaldt op på scenen og fik ordet for at fortælle om hans eller hendes virksomheds- eller institutions forskellige planer, ja, så blev AU nævnt igen og igen. Hele tiden blev Aarhus Universitets rektor, der selvfølgelig også var til stede, inddraget i samtalen op fra scenen. Ja, det kan Brian måske sige mere om lidt, lød det. Og det samarbejder vi jo også med universitetet om. Igen og igen blev Aarhus Universitet fremhævet som en god og nødvendig samarbejdspartner. Ja, altså, Brian forsøgte selvfølgelig at anlægge sådan en klædelig beskeden mine, men det lykkedes så ikke helt. Rektor var pavestolt. Stolt over og glad for, hvor centralt Aarhus Universitet står i bevidstheden. Ikke kun her inden for murene, nej, når der uden for murene skal tænkes nyt og skabes nyt, ja, så kigger man til universitetet efter hjælp. Og ved, at man kan få det. Ved, at her er der ny viden, dyb indsigt og engagerede mennesker, der både kan og vil bidrage til nye løsninger. Det slog mig, at den aften sådan set var et minispejl af, hvor vigtigt ikke bare Aarhus Universitet, men universiteterne er for hele samfundet og for Danmarks evne til at manøvrere i tidens kompleksitet og forny sig, så vi kan blive ved med at være et af verdens bedste, rigeste og mest udviklede samfund. Det ved de fleste jo nok sådan, om ikke andet ved nærmere eftertanke, skrive under på. Men ærligt talt, det er ikke altid til at høre i den politiske debat. Her tages der ofte fat i de lidt mere symbolske sager. Og desværre også i stigende grad i sager, hvor der kan skabes et dem og et os. For eksempel faglige uddannelser kontra de lange videregående universitetsuddannelser, som om vi ikke har brug for begge dele. For eksempel sund fornuft kontra identitetspolitisk ekstremisme, som om opgaven ikke er at finde en balance. For eksempel den almindelige danske skatteborger kontra dyre, lange, verdensfjerne universiteter, som om alle danskere ikke har glæde og nytte af den viden, der uddannes til og skabes på et sted som her. Det er desværre blevet en lidt for generel disciplin, sådan af partiegoistiske grunde at forsøge at tale forskelle op, frem for at prøve at bygge bro. Det sidste skulle dog ellers være muligt, og er i hvert fald dette universitets bestræbelser. Sidste år, hvor vi holdt årsfest i skyggen af coronanedlukningen, der nævnte jeg i min tale universiteternes store bidrag til coronahåndteringen. Og jeg nævnte det som et eksempel på, at man som samfund ikke altid kan vide, og der slet ikke planlægge, hvilken viden der bliver brug for. Den pointe er ikke mindre relevant i år. Det er der for eksempel godt, at der stadigvæk er mennesker i kongeriget, der kan russisk på et vist niveau. Og at der er nogen, som kan trække de lange historiske og sikkerhedspolitiske perspektiver op, når vi skal forstå, hvad der sker, og beslutningstagere skal formulere modsvar. Andre ved noget om teknologi og våbensystemer, eller om, hvordan man manøvrerer, når fjenden misinformerer, eller hvordan man taler til børn, der er bange, når de pludselig igen og igen hører ordet krig. Alt sammen er det eksempler på fagligheder og færdigheder, som vi for mindre end et år siden ikke vidste, at vi meget snart ville få brug for. Jeg kunne selvfølgelig komme med
mange flere eksempler, men de vil bare understøtte den samme pointe. Et rigt, civiliseret samfund som de danske har både brug for og råd til at have universiteter med bredde og kandidater med dybde. Til gengæld, ja, så skal vi jo selvfølgelig også gøre os umage for at tænke så meget frem, at vi står klar med viden og relevante input, når nye udfordringer melder sig. Klimaforandringer, biodiversitetskrise, fødevarekrise, bidrag til teknologisk udvikling, selvfølgelig. Men også bud på, hvordan vi forebygger yderligere polarisering i samfundet. Eller når vi skal finde ud af, hvordan mennesker kan være robuste i mødet med digitaliseringen. Det er den slags, der på tværs af discipliner optager sindene på dette sted hver eneste dag. Og universitetsledelsen knokler for at skabe de bedste rammer for udfoldelserne. Og jeg skal da hilse at sige, at det ikke skorter på udfordringer, senest med abnorme energiregninger, som ikke lige var indarbejdet i budgettet, da det blev lagt for et års tid siden. Og der slet ikke, når pludselig flere måneder af sidste år for eksempel er gået med regeringens udflytningsplan. Og knap er den ekspederet, og eksekveringen er altså stadigvæk i gang, før vi nu afventer næste udspil. Når regering og Folketing vil have flere unge til at tage en erhvervsfaglig uddannelse, hvilket er fint, men vi synes bare, det er vigtigt, det ikke sker på bekostning af universiteterne. Er tiden måske ikke kommet til en lidt mere samlet drøftelse af, hvad vi vil med de videregående uddannelser i Danmark? En drøftelse, der for mig at se naturnødvendigt, også må implicere, at man tør stille spørgsmål ved, om det almene gymnasiums rolle skal blive ved med at være, at 70% af en årgang skal gå den vej. Måske skal der gøres mere for at differentiere de 16-19-åriges valg, spørgsmålstegn. Som bestyrelsesformand på AU, der har jeg lagt vægt på, at universiteterne skulle tale sammen, arbejde sammen og tænke på tværs ikke bare af fag, men også på tværs af institutioner. Og øvelsen med den vanskelige udflytning viste jo, at universiteterne både kan og vil samarbejde. Også om det svære. Rektorerne løste faktisk selv en uhyre vanskelig opgave. Så et godt råd til politikerne, det skulle I tage og bruge konstruktivt. Sådan har det nemlig ikke altid været. Men jeg ved, at også nu med Brian Bech Nielsen som nyvalgt formand for Rektorkollegiet og dermed for Danske Universiteter, ja, så har ministerium og Folketing en altid konstruktiv medspiller. Snart skal der vælges et nyt Folketing. Kunne det ikke være anledning til en grundigere drøftelse af, hvordan vi bedst sikrer, at Danmark også fremover har universiteter og uddannelser i verdensklasse? Hvordan integrerer man for eksempel livslang læring og efteruddannelse i universitetssektoren? Altså den slags virkelig svære spørgsmål kræver i hvert fald andet og mere end diskussioner og fokus på ståtakster og lokalpolitik. Som snart afgående bestyrelsesformand, så kan jeg kun sige, at min erfaring er, at Aarhus Universitet er en imponerende og fascinerende organisme, som lever og ånder for at gøre Danmark bedre og danskerne klogere, og som det har været et privilegium at komme tæt på. Tak for samarbejdet, og alt godt til mine kolleger i bestyrelsen. Jeg ved, at min efterfølger, Birgitte Navntofte, vil elske at give hendes bidrag til et endnu stærkere AU. Og så skal jeg ikke lægge skjul på, at jeg anser det for helt afgørende for Aarhus Universitet, at rektor var villig til at påtage sig opgaven med at stå i spidsen for universitetet i endnu 4 år. I bestyrelsen var ingen i tvivl. Brian, det har været en fornøjelse at arbejde sammen med dig og de dygtige ledelsesteam. Og jeg ved, at man ikke behøver at sige til dig, at du skal passe godt på AU. For det er, hvad der driver dig og jer hver eneste dag. Så jeg vil bare slutte med at sige tak, og så give ordet videre til dig.